Så er jeg tilbage. De første spørgsmål var... hvilken sang jeg hører mest, det er lige nu er det kan jeg ikke lide, og så med hvad hedder han nu? Ja, sådan der. Begge. Så hører vi den. Så er der Så er der nogle andre også, som jeg skal svare på hende. Vi læser det igen. Ja, jeg kan godt lide en. Jeg kan godt lide en lige nu. Og så har hun skrevet, hvor mange kilo kan du højst løfte? Jeg har 2 vægte, og så har jeg en. Ja, prøv at finde dem. Jeg har dem her, de her 2 med 5,5 og 2,5 på. Og så har jeg 2 5 kilos og så 1 kilos og så flere halv kilos. Så ja, så dem kan jeg bare godt tage. Og hvad er din drøm at blive, når du bliver stor? Det er enten at blive tømrer, som jeg nok bliver, og så vil jeg gerne være professionel storstrømning. Ja, så er jeg bare træner der. Og så har jeg skrevet holde dyr, ja, hvilke farve en yndling, jeg har ingen. Så måske flere. Så er der ikke flere. Og så nogle af de her spørgsmål, de hedder hvad med, ja okay, godt ja. Hvilken sang hører du mest til? Det er den der case, det er den her. Og så er der, hvilken grøntsag kan du lide? Jeg kan lide næsten alle. Frugt, der kan jeg faktisk godt lide alle. Og grøntsager kan jeg også godt lide alle. Ja, jeg skal spise alle. Så. Ja, men så ja, I kan finde mig på YouTube, hvor jeg spørger Dennis. Det er det også inde på, på Facebook. Og jeg skal nok lige lave en video med, hvor jeg viser, hvor jeg uhelder det. Ja, og det var det. Hej.